Så skal der relaxe stå. Bobby Larsen. Jeg tror, han viser mig næsen. Din relaxer, mand. Det er nok alt det relaxing, der får de bussemænd til at falde ud, tror jeg. Jeg tror, jeg har fået en motorkill. Nej, det er mormorkill. Bedstefar. Ved du hvad? Nej. Jeg tror, du skal relaxe mere, før du kan få alle de der scout kills der. Det er fordi, det er lidt nemmere at koncentrere sig i hjernen, altså når man er, ikke er hjernedød. Nu er sådan der. Relax for satan da. Okay. Du skal relaxe med at sidde ned, ikke? Ikke det der med at løbe rundt. Det er fandme alt det der dogenskab der. Jeg er fandme ikke Det er jo relax, det er nemlig dogenskab. Du skal dogen lidt. Dogen lidt. Hallo, relaxing svin. Du skal fandme ikke kalde mig svin, de fede svin. Nå, din relaxing pis. Skal jeg vise dig, hvordan man dræber? Ja, jeg har fandme røvhår i hele håret. Jeg har fandme røvsved. Se, så fik man lige med granat der. Det gjorde du sgu da ikke. Det er jo røvsved i hele pære, det der, mand. Jeg lægger det på sidste plads. Ja, fucking lortet gardin, mand. Du skal ikke gå ind i vægene, mand. Det gardin, det forstyrrer dig jo helt vildt. Eller gardin. Hey, pas på, der kommer en gardin, mand. Han tæller gardiner for satan, ryk dig. Nej, vi skal ikke have noget. Vi sælger ikke ved dørene. Hey, Marle. Nej. Du skal lige relaxe lidt mere, jeg kan se det på dig. Det er relaxing, der mangler. Tættere på skærmen, det er det. Relaxing, det er det, der hjælper. Ja, så relaxer du bare. Fuldstændig. Jeg skal nok lov dig for det foran, så. Altså, hvis du relaxer. Det er nok fordi, du kommer mig med lige nu. Det er nok alt det relaxing, du får lavet der. Du giver mig... Du skal lige relaxe lidt mere. Kom nu. Ned med kroppen der. Du sidder simpelthen og strammer hele kroppen op, mand. Hallo, relax!